Der venter en helt særlig disciplin i dag. Rytterne i Tour de France skal ikke bekymre sig om udbrud, spisezoner, positionskamp i feltet og hvad der ellers hører sig til en helt normal etape. Nej, i dag skal de køre som hold. På en rundstrækning på 35,5 km i og omkring byen Tjolet skal rytterne trække i den helt stramme trikothoppe op på enkeltstartcyklen. Det gælder nemlig holdtidskørslen, som efter to års fravær vender tilbage i Tour de France. Se højdepunkterne fra anden etape på et minut her. BMC-holdet vandt sidste gang disciplinen var på turmenuen, og Regis Portes mandskab bliver af eksperterne også spået gode chancer for at gentage bedriften og vinde etappen i Tjolet. Første udfordrende til etappesejren er Ekeskot-mandskabet, som tilbage i 2013 i Nice, da holdet hedder Ekke Greenwich, kørte den hurtigst registrerede holdtidskørsel, da de vandt med en gennemsnitsfart på 57,841 km/t. For fire af de fem danskere i feltet venter der en ekstra hård dag. Astande danskerne Jakob Fuglsang, Michael Valgren, Magnus Kort og Jesper Hansen mistede nemlig i går en holdkammerat, da spanske Luis Leon Sanche måtte udgå efter et styrt, og derfor skal holdets resterende syv ryttere træde ekstra hårdt for at holde trit med konkurrenterne. Han var udset til at være en af dem, der skulle sætte farten, så nu får vi alle sammen mindre pause. Det er skide ærgerligt, sagde Jakob Fuglsang i går efter Luis Leon Sanche exit. Du kan følge etappen i tekst her på dr.dk, høre den i turen på P3 eller se den i fjernsynet på TV. Anden etappen går i gang kl. 15:05.